Kan en dansker sende en smartphone på markedet, der fungerer markant anderledes end andre, og samtidig få succes? Det spørgsmål får vi svar på over tid, for telefonen ID1 fra firmaet ID2Me er i butikkerne netop nu. Christina Acker, det er kvinden bag, hun har været 15 år i den danske mobilbranche, og nu prøver hun kræfter som mobilproducent. Og efter en mislykket kampagne på Kickstarter, har hun nu fundet private investorer, som tror på det her projekt. Du lytter til Teknologimagasinet Mere Mobil. Mit navn er John G. Velkommen til. Og velkommen til dagens gæst, som netop er Christina Acker. Tak, tak fordi jeg måtte komme. Det var så lidt. Fortæl mig en gang, hvordan får man ideen til at lave en mobiltelefon eller en smartphone? Jeg har været i branchen i over 15 år, snart 16 år, og været hos operatør, distributør og producenter, ikke mindst. Blandt andet Nokia i storhedstiden. Og jeg har de senere år, når jeg har været ude hos operatører og retailer, fået sådan en feedback, om der snart gerne måtte ske noget anderledes, specielt på user interface. Og den har jeg lyttet til, og jeg har også selv kunne mærke den i forhold til, at jeg også selv er storebror af min egen smartphone, kunne se, at der godt kunne være noget forbedringer. Der, hvor at det ligesom, kan man sige, eksekveret med ideen, det var, da min søn for snart halvanden år siden, han var 18 på det tidspunkt, han kommer til mig, og så siger han sådan henkastet i sådan irritation: mor, hvorfor laver du ikke en telefon, hvor man bare med et swipe kan komme til alle sine apps? Og så gik han videre, super frustreret over, at han ikke kunne finde alle sine apps på sin telefon. Og så tænkte jeg, der er den. Men hvorfor tror du, at du kan være den person, der ligesom ændrer markedet så meget, at folk har lyst til at købe en mobiltelefon, der er trods alt så meget anderledes end det, der ellers er i dag? Det er sådan set to sider. For det første, så har vores vision også været hele tiden at inddrage vores brugere, vores segment, vores målgruppe, som er de unge, ind i community, så vi også får en input. Nummer to er, at vi forventer ikke en markedsjære som de store. Vi er et nicheprodukt, som hele tiden vil udvikle. Vi kalder det constant beta. Så en lille del af markedet til nogen, der bruger deres telefon rigtig meget, og hvor telefonen også bliver større, så du med et swipe kan komme til alle dine apps, tror vi rent faktisk, at der er en målgruppe for. Men det er jo ganske glimrende, at den her telefon koster jo så i nærheden af 4.000 kroner. Det er jo utrolig mange penge for at være forsøgskanin i constant beta. Altså jeg klager ofte over, at Google forsøger at lokke os til at være forsøgskaniner på deres produkt. Er 4.000 kroner ikke mange penge for at få lov til lige at prøve noget nyt af? Vi har valgt egentlig at lægge os der, fordi vi synes i forhold til andre telefoner, der lå helt op på 6, samtidig endda 7.000, var alt for dyrt. Og vi har taget de spek, som vi mener også skal være i orden til også, at man kan spille selvfølgelig på den, fordi det ved vi også mange i vores målgruppe gør. Omvendt så har vi også været meget bevidste om, at den skal jo kunne noget. Så den her prisklasse, vi egentlig har sat på den, er egentlig det, som vi synes er en meget rimelig prisniveau, samtidig med, at vi kommer med noget helt nyt software. Altså, vi er jo ikke ligesom alle de andre. Så det er jo også vigtigt at ligesom sige, at det her, det er jo en helt ny oplevelse, som man får noget, som er helt anderledes. Og så det er jo måske også lidt svært at prissætte det. Noget af det, jeg har læst, er, at blandt andet vores læsere på memobil.dk har kommenteret i forbindelse med artikler omkring jeres produkt, er, at det her, det er jo bare en launcher, som ligger oven på Android-systemet. Kunne I ikke lige så godt have udviklet den her software-del og udgivet den generelt til Android, og så fået jeres marked den vej igennem? Hvis vi havde valgt den vinkel på det, som vi selvfølgelig også har haft tænkt på, om det var den, vi skulle gøre, så ville vi være så afhængige af de helt store. Og vi vil ikke have kunne få den her feedback på vores community, som også er så vigtig for os hele tiden at blive bedre og bedre. Så derfor så valgte vi, hvis vi skulle ud også med den baggrund, vi kommer fra, så skulle vi ligesom have hele vejen rundt, både med hardware og med software design. Så derfor så har vi det i én pakke. Men det havde ikke været så svært at lægge den her launcher ude i App Store, altså på Google Play, og så lade folk downloade den til deres Samsung-telefon eller deres whatever-telefon, de måtte have. Det kunne måske også være, at det på et tidspunkt kom. Men
Ikke lige nu. Hvis man vil have den her sofa, så er det ID1, man skal gå ud og prøve. Teknologimagasinet. Mere mobil. Christina, jeg har tænkt på, at folk, der finder på at lave en telefon her i Danmark, de må enten have helt ufattelig mange penge, eller være dybt naive. Altså, du har jo selv 15 års erfaring, siger du, i den her branche fra alle mulige forskellige positioner rundt omkring. Altså, hvad får dig helt oprigtigt til at tro, at det her, det kan lade sig gøre? Og du har fuldstændig ret. Det koster jo en hel del millioner, og der er jo ingen af os, der desværre har havde så mange penge på bankkontoen. Og det har været for mig også et projekt, hvor jeg har, du ved, hånden på kogepladen og belånt over, ja, til alt i hus og hjem. Og fred være med det, for det her, det er virkelig et hjerteprojekt. Så vi har skulle ud og finde investorer, vi har fået Vækstfonden med ind over. Vi tænker i og med, at det er et nicheprodukt også, og i forhold til også den her involvering af i vores målgruppe, er et så spændende projekt, så vi kunne simpelthen ikke lade være. Det måtte prøves, og vi synes også, der er trængt i markedet til. Altså, der er kun en håndfuld, som bare er giganter ude på markedet. Der må være plads til også nogen, som er frække og tænker helt anderledes. Så. Jamen, det forstår jeg godt. Nu har jeg jo tidligere talt med Lars Gravesen ude i Lumigon omkring hans projekt. Og det har vi også lavet en podcast om. Og det her, hvor han har fortalt med store brede arme om, hvad der skulle foregå omkring hans telefon. Dengang, der tænkte jeg, okay, at finde investorer til et dansk projekt, som det jo lykkedes for Lars at gøre, må jo være sådan rimeligt til, da han startede med det. Men nu er det jo ikke, som vi jo begge to ved, ikke gået super genialt smooth for de her Lumigon-telefoner derude, trods alt. Så når du kommer ud til mig som investor og siger, John G., nu skal du høre, nogle af alle dine mange millioner skal du bruge på et nyt dansk mobiltelefonprojekt. Så vil jeg lige slå op på nettet under dansk mobiltelefon, og så vil jeg lige tjekke af, hvad Lars har lavet, og tænke, det er nok ikke verdens mest sikre investering. Så frem til spørgsmålet, hvordan i al himlens navn har du nogensinde kunnet overbevise nogen med penge på kontoen om, at det her det var en god idé? Det har selvfølgelig været vigtigt at have en helt konkret forretningsplan. Det har også været vigtigt, jeg vil ikke kommentere Lumigon, det er deres egen, men i forhold til, at vi springer fra en helt anden vision. Vi er kommet på markedet med en telefon på 9 måneder. Vi har valgt, at det skal være drevet meget af designer. Man kan skifte sit cover, man kan lave nogle forskellige features, som gør, at den bliver endnu mere personlig. Så det har været rigtig meget på design i softwaren. Hele den måde, den flade, som man bevæger sig på, softwaremæssigt har været meget anderledes. Så derfor vores fokus har været anderledes, og dem, som vi har talt med, synes også, det var en super spændende idé og projekt, og har egentlig været meget positiv omkring det, fordi at der har været en helt konkret procesplan, meget struktureret i virkeligheden, fra vi startede til vi så også er her på markedet, som vi jo har overholdt. Hvordan overbeviser du? Går ind til et møde med nogle mennesker, som du skidevis ikke vil fortælle mig, hvem jeg er? Nej, der bliver rystet på hovedet, kære til lytternes orientering, sige. Og vil gerne præsentere det her. Altså, hvad siger man? Hej, jeg vil gerne lave en telefon. Jamen, først og fremmest, så kommer jeg jo altså fra branchen. Så det må du huske på. Jeg har jo arbejdet med det her i rigtig mange år. Ja, så snakken lidt i gang, ikke? Ja. Ja. Og jeg har været ude og præsentere et design, som på det tidspunkt var sådan rimelig færdigt. Har været ude og designe, eller været ude og fremvise selvfølgelig hele vores software og vores community-tanke. Og det har egentlig været nok. Det har jo heller ikke været noget som 2-5 minutter. Altså, vi har været meget grundige, så det har selvfølgelig været en lang forberedelse. Det gælder ikke kun mig, det gælder også andre iværksættere. At det er jo så vigtigt, og det er også egentlig det, jeg siger, når jeg er ude på skoler og sådan noget, og taler med de unge. Husk nu at have en forretningsplan samtidig, og det er altså noget, som jeg også har fremhævet rigtig meget, at have et super stærkt team bag dig. Jeg er jo ikke alene ulv i hele det her projekt. Jeg har et fantastisk dygtigt team, jeg plejer at sige det, Danmarks allerbedste team bag mig, som jo også har været med inde i det her. Så have et stærkt team. Først og fremmest have en god forretningsidé, du har tænkt hele vejen igennem, når du skal ud til til investor, eller kunne være Vækstfonden for eksempel. Det er altafgørende, og så selvfølgelig have opbakning også for din familie, er jo også så vigtigt, hvis jeg lige skulle runde af på den del.
Så det, du siger, det er, jeg prøver lige at finde ud af, hvad det er, du siger i det der med investorer, at fordi man kender branchen og har en masse gode kontakter, så kan man tage sig en kop kaffe med dem og så sige, ja, men nu skal I høre, og jeg har det godt og sådan noget, og så lige lancere den der, jeg har lige forresten en idé. Nej, slet ikke. Det har egentlig været... Og en plan, selvfølgelig. Ja, og det er selvfølgelig en idé, som man så laver en plan. Og først når alt det arbejde har været færdigt, og vi ligesom kom lidt længere, og egentlig havde været i Kina, og havde fået design, og havde fået leverandør osv., så var jeg så ude og præsentere det til operatører, fordi de er jo super professionelle og skal jo have noget konkret. Så det har jo også været en del af... at komme til markedet, at vi selvfølgelig også har skulle præsentere noget for dem, som var reelt. Er det her en fordel, og eksempelvis, som du har gjort, har arbejdet i Telia, at man altså, ved, hvad man skal snakke med de forskellige steder, og ved, hvordan at hele det der hjul af marketing og indkøb og sådan noget fungerer? Helt klart. Altså, det er jo en branche, som jeg kender indgående og kender rigtig, rigtig godt. Så selvfølgelig har det været en fordel også, fordi jeg ved, hvad det er, de også kræver selvfølgelig til gengæld, fordi det er jo ikke bare at importere en container med mobiler på Alibaba til 50 US dollar. Don't go there. Der er så mange krav også, som en operatør for eksempel sætter til netværk, antenneforhold og andre ting, som selvfølgelig også skal være på plads og i orden. Ellers vil de aldrig tage den ind, hvis sådan noget ikke fungerer. Men naturligvis har det været en fordel i og med, at jeg jo også selv har siddet på den side og ved, hvad der kræver. Så vil jeg også sige, at vi har valgt helt bevidst de her to kanaler, fordi de er så innovative og rammer vores målgruppe også så godt. Og her taler vi Elgiganten og Telia. Præcis. Og der kan man jo i Telia få den til 105 kroner, tror jeg, per måned. Så, og Elgiganten kan du få, hvis du er interesseret uden abonnement. Så vi har valgt sådan, du kan få både uden abonnement og med abonnement. Og så er jeg meget glad for vores samarbejde med de to kanaler. Hvis nu der skulle sidde nogle iværksættere eller folk, der har egen virksomhed og lytte til det her, og du skulle komme med et godt råd til dem, altså de vil gerne lancere et eller andet, hvad kunne det så være? Altså hvordan skal man ligesom gribe den der an? Jeg har en idé, som nu min 18-årige søn har lanceret for mig. Nu vil jeg gerne noget med den her idé. Er der sådan, har du gjort dig nogle erfaringer, vi kan bringe videre? Først og fremmest skal det være en idé, som du virkelig tror på, altså som virkelig er helt inde i dit hjerte og sjæl, og du simpelthen ikke kan lade være. Og så... skal din familie eller venner være meget med i det her, for det kommer til at tage al din tid. Altså alt socialize, det ja, er ikke noget, du bare kommer til, fordi det her, det tager så meget tid. Så skulle du have fat i et team. Der er jo selvfølgelig nogen, som kan gøre sådan et projekt solo, kommer også an på, hvor stort det er. Men få nogle rigtig dygtige folk, som også har andre vinkler end dig selv på det. Sæt en forretningsplan frem, som du virkelig har tænkt hele vejen igennem, både med hensyn, hvem er dit segment, hvilke nogle af dine kanaler, hvem er dine konkurrenter, altså lave sådan en SWOT-analyse, altså og lave den detaljeret også med budgetter og worst case og så videre. Ha' sådan et scenarie, og det fylder sådan typisk 18-20 sider. Men så har du ligesom også selv tænkt hele vejen rundt. Og så tro på det og kast dig ud i det. Altså, vi skal have flere iværksættere i Danmark, og ja, det er svært. Bankerne er jo ikke med dig. Altså, det må vi jo også konstatere. Vi tog faktisk ret hurtigt i processen et møde med banken, hvor de jo står bare helt tilbage og siger, det kan vi ikke, og det må vi ikke, og alt det der. Ikke? Og så står man jo alene, ikke? Og så skal man jo være parat til ikke at få løn. Så der er at sælge bil her, og hvad der ellers er, ikke? Og sådan er det. Men så spørger jeg bare lige, hvad skal man så leve af? Altså, nu er du jo ikke lige født i går, trods alt, så du kan have haft et liv, hvor du har været ansat, og formentlig også fået nogle hæderlig hyre for det, du har, ja, for det, du har lavet. Ja. Altså, så du kan have måske haft en modsætning til nogle andre iværksættere, en mulighed for at spare noget op og sådan nogle ting. Men hvor skal pengene komme fra? Altså, man har den her idé, man overbeviser sin kone om det her. Ja. Og, der ikke, hvad, altså, ja, og det er jo lige præcis det, som er faktisk en udfordring, som jeg også godt vil flage lidt for. Vi havde også en snak med Markedsmodningsfonden. De er så blevet nedlagt nu her. Men det er en proces for at blive godkendt også til dem, som tog
rigtig meget tid og var virkelig altså langhåret. Så det er jo tit ikke der, en iværksætter står, når man står med sin egen idé. Vækstfonden, skal man også være rigtig langt i din proces, for at de ligesom kan gå ind og sige, du skal faktisk have et helt færdigt projekt, produkt, for at de går ind også. Og så er der jo investorer, som du simpelthen må gå ud og finde i dit netværk og høre også med nogle finansielle partnere og rådgiver osv. Men du har fuldstændig ret, det er sgu ikke nemt. Og det er også, hvor du skal have sparet op, og du skal jo have talt med din mand. Kan vi leve? Hvordan kan vi gøre det her? Fordi der er jo et, det er naturligvis forskelligt, men en hel del måneder, hvor du ikke får løn. Jo, altså sådan er det, når man starter. Og der kunne jeg da godt tænke mig, at Danmark ligesom prøvede nogle flere instanser, som iværksætter kunne komme til, at man kunne få hjælp. Vi er der også på vej i nogle områder, men andre synes jeg godt, man kunne blive bedre. Jeg synes også, måske banker, man kunne åbne op for, at bankerne kunne være lidt mere hjælpsomme i den proces, også til iværksætter. Christina, hvad så nu? Hvor mange telefoner skal der sælges for, at du så kan få noget at spise og en bil at køre i? Vi vil helst ikke ud med sådan en salgssal. Vi er niche, så igen, vi skal ikke ud, og det er også det, der ligger i budgettet. Vi skal ikke have sådan 10-5%, 2% markedsjære, men vi er jo meget ambitiøse alligevel, fordi et er, at vi er niche også i Danmark. Ser vi jo også til vores, først og fremmest vores naboland, Sverige, at det kunne være interessant også at komme derud. Så, og så må vi jo se, så må vi jo tilpasse os hen ad vejen og se. Vi har jo kun lige været ude en uge nu på markedet, så det er jo at henstille alle til at gå ned og prøve den ude i butikkerne og se, hvad det er, og så... Jeg er godt klar, at du ikke rigtig vil af med nogle salgstal, men du må have købt nogle telefoner ude i Kina i den her fabrik her, ja. Der har fået den til at lave. Så står der en hel masse kasser med de her telefoner. Ja. Altså hvis det her ikke går, og du sælger 500 telefoner, og folk lige siger, nu er det slut. Har du så hjemme i kælderen et bjerg af telefoner stående, eller hvordan fungerer sådan noget? Vi har valgt en af de dygtigste distributører, en af verdens største distributører, der også hjælper os, Brightstar, som vi er rigtig glade for, og så må vi se at gå på markedet til de forskellige lande, som så er der. Jeg vil ikke stå her og fortælle, hvor mange som Telia og Elgiganten har købt. Der er selvfølgelig lagt en plan for, kan man sige... Jeg fisker lidt efter, at jeg tænker, at en fabrik ikke går i gang med at lave nogle telefoner, før de producerer et vist antal, inden man ligesom er i gang med det. Så derfor må der jo et eller andet sted tænke, altså hvordan, nu spørger jeg bare sådan, fordi hvordan laver man den beregning sammen med det her, den her producent, at vi skal have nogle telefoner, lad os nu bare sige, at vi skal lave 5.000 telefoner. Producerer de så 5.000 telefoner, og så står de bare på en stor palle, bliver sendt med et skib til Danmark, og så, hvad så? I princippet ja. I princippet er det sådan, det foregår, at der er 2.000, 5.000, 7.000 eller hvor mange du bestiller, og så får du det så hjem, som så står på en distributørslager. Ligesom alt andet, som der så er. Så hvis du ikke sælger nogen telefoner, så har du et givet antal, vi ikke vil ud med, telefoner stående. Hvad gør man så? Har du tænkt på det? Absolut. Men det vil jeg ikke kommentere her. Nå, det gider jeg høre. Jeg gad godt at vide, hvad man skulle stille op med så mange telefoner. Så mange er det jo ikke, John. Nej, det er godt klar om, men man skal alligevel, tænker jeg, producere en vis andel for, at det giver mening. Christina, hun nikker, kan jeg orientere om. Du lytter til Teknologimagasinet Mere Mobil. Hvad skal der så ske nu? Altså nu er telefonen ude i butikkerne i første omgang, Telia og Elgiganten. Kommer der så flere salgskanaler på, og hvad er jeres plan fremadrettet? Nu er det jo skrevet en stor forretningsplan, så den må vi hellere bladre lidt i. Vi er åbne, vi har ikke eksklusivitet med de her kanaler. Vi skal tage vores learnings, vi skal gå ud og have et super godt samarbejde, også i forhold til servicedelen med de her kanaler. Jeg ser gerne, der kommer på et tidspunkt flere kanaler, også i Danmark. Og så ellers kigge på andre markeder, når vi ligesom også når dertil. Det bliver ikke i morgen, men må forhåbentlig i slutningen af Q2 og Q3, at vi kigger på Sverige. Og så tager det step by step, også i forhold til at kunne kommunikere det ordentligt til et marked.
tror vi er meget vigtigt, så vi ligesom også fortæller vores historie, fordi det er en helt anderledes brugerflade. Det er en helt anderledes måde, som du får dine apps hurtigere, end man er vant til. Det er også vigtigt, at vi hele tiden har tid til at få det her community og lytte til de input, vi også får. Så vi tager det egentlig sådan rimelig stille og roligt. Og så lad markedet fortælle os, hvilken vej vi skal gå. Så vi er egentlig, vi har nogle forskellige scenarier, men vi må jo se også, hvordan markedet tager imod os, og så tage beslutninger derfra. Hvor lang tid har du råd til at give det? Altså er det her projekt på 2 år, 5 år, 10 år, 15 år? Altså hvad tænker man om det? Jamen i forhold til de her scenarier, som der så er lavet, så er der også mulighed for, at der så er til en hel del år, altså vil jeg så våge at påstå. Så der kunne godt ske at komme flere telefoner end den her? Ja, det kunne da jo godt. Altså jeg tænker, at man langsigt ikke, altså der må være en plan for, at man får teknologien udvikler sig jo rasende absolut hurtigt, ikke? Vi har lagt en strategisk plan for, hvordan at der kunne være i porteføljen, og det må I jo bare glæde jer til at følge med i. I har været super gode til at komme i alt lige fra TV-avisen til Woman, tror jeg det var, i noget af den stil med jeres produkter. Det er jo rigtig fin PR for jer, og det er jo altid godt at fortælle den her historie om den danske telefon og så videre. Jeg tror også, I har været i flere medier, end Lumigon har været, så vidt jeg umiddelbart kan, og bredere medierne købet også. Men det gør I jo ikke næste gang. Altså, når der kommer en ID2, eller hvad den måtte hedde, så får man jo ikke samme rush med, medmindre man hedder Apple. Eller med mindre der kommer noget, som heller ikke er set i den telefon, som er interessant. Jeg vil sige, det jeg har oplevet også i alle de år, det er, at smartphones, fordi det er sådan en vigtig del af alle i dag, så bliver det også sgu lidt sexet produkt. Og derfor så er der også noget hype. Der er noget helt specielt hype i forhold til, at man havde produceret en madras eller et eller andet. Så det er så vedkommende for en, fordi du har den på 24/7. Så det kan selvfølgelig godt være, det må vi jo respektere, der ikke er lige så meget hype, men det kunne også godt være, at vi havde nogle idéer til det næste, som gjorde, at man synes, det er spændende at følge. Men du har været ansat ude hos Lars Grausen i Lumigon, for det vender tilbage til den, for den er jeg jo rigtig glad for det er også et andet dansk projekt. Når man går rundt i en, hvis vi ikke går ind i din jobbeskrivelse sådan noget, bare sådan din følelse i kroppen, man går rundt og i en virksomhed, hvor der udadtil ikke rigtig sker noget, indadtil sker der måske en hel masse, oplever man så en frustration, der så ender med, at man så selv skal lave en telefon? Jeg har valgt lige fra starten, John, ikke vil kommentere min tid i Lumigon, har opfordret alle til at kontakte Lars. Det synes jeg er det mest fair. Jeg har lært en masse af alle de virksomheder, jeg har været i, til at kunne starte her, hvor jeg er. Og det har jeg været, glad for. Hvad har du lært af Lars? Jeg har snakket med ham masser af gange, så jeg synes, at man kan lære en masse af en fantastisk entusiasme omkring ting. Altså, er der noget, som man kan tage med, hvor man sådan tænker, det lærte jeg sgu af det? Ja, altså helt klart, jeg synes, men det gælder for alle iværksættere. Jeg synes, det er super modigt. Jeg synes, det at man tror på et projekt, og jeg er rigtig glad for, at vi begynder at kaste den der jantelov-hat lidt væk, når det i hvert fald gælder erhverv. Fordi Danmark trænger sgu til nogen, som bare tror på det og bliver ved og bliver ved, og det er jo så nemt bare at kritisere og havle, og der ligger et stort arbejde, og det gælder for alle, som tør at sætte alt over styr for at gå i gang med sit eget. Så det har jeg enorm respekt for, og det synes jeg, at det er en cadeau til alle iværksættere. Og ja, når man måske ønsker, at ting skal være anderledes, så synes jeg også, at man har pligt til et eller andet sted at tage det til sig og sørge for, i stedet for bare at brokke sig. For det er så nemt. Det gør alle. Men så tag sgu bolden selv, og så tro på det og starte noget op. Og der er jo sindssygt dygtige folk i Danmark. Altså virkelig, virkelig dygtige folk. Så ved at bruge ens netværk og spare og få input, man skal ikke være bange for at være åben, man skal ikke være bange for at fortælle om sin idé til dem, som man tror også har forstand på det, så har jeg oplevet en enorm opbakning, faktisk i så mange dele af mit netværk, som har været meget rørende, for folk
eller andet sted også synes, det er modigt, fordi man bare satser det hele. Og det skal vi udnytte endnu mere i Danmark. Altså, vi er et lille land, men vi er også et dygtigt folk, skulle jeg til at sige, ikke? Som har så mange ekspertiser, så fedt, at vi kan hjælpe hinanden og gøre det endnu mere. Og det gælder jo for alle virksomheder. Og der kan jeg sige til dem, der lytter med her, at hvis vi lytter til podcasten med Lars Gravesen, så har han sagt nogenlunde det samme. Så det må jo være noget, du har fået med i hvert fald, kan man sige, i bagagen. Og jeg kan kun støtte det, du siger. Ja, lige præcis. Det er noget, vi klart skal blive bedre til. Christina, her til sidst, lad mig lige høre med hensyn til din søn, som jo nok ikke længere er 18 år. Nej, han er 19. Hvad siger han nu til projektet og til den idé, han lige slyngede ud og skyndte sig videre? Han er stolt, og han er stolt af, at en idé faktisk også kan blive eksekveret. Og se hele processen, og har han jo været ret imponeret af. Ikke at det bare var hans mor, men bare se også med de her samarbejdspartnere, vi har. Lige nu er han i England, så han er ikke engang i Danmark og følger med. Så han har vist også rigeligt at gøre med sit eget, tror jeg. Har han fået en telefon? Ja da. No, okay. Ja, og han er super, super glad for det. Altså, det har løst de problemer, han havde, så det var han kanon glad for. Det er godt at høre. Christina Akker, det har været rigtig sjovt at snakke med dig, og herfra, til trods for skepsis, skal jeg ønske held og lykke med projektet. Tak, Jørgen. Tak fordi jeg måtte komme. Tak til Christina Akker fra ID2Me, der var dagens gæst. Efter optagelsen af interviewet, der kom det frem, at det har kostet 10 millioner kroner at få ID1 på gaden. Og spørgsmålet er nu, om telefonen kan blive en succes. Det er i hvert fald noget, som vi følger rigtig godt med i på meremobil.dk. Et produkt som ID1 er ikke helt dansk produceret, sådan som ID2Me gerne vil fremlægge det. Efter lidt research, der viser det sig, at ID1 minder utrolig meget om en klontelefon af Xiaomi Mi 3, der sælges som OEM-produkt af forskellige kinesiske mobilfabrikker. Altså et grundprodukt, der af fabrikken kan modificeres efter køberens behov, som så kan sætte sit eget navn på og sende det på markedet med sine modifikationer. Det er dog ikke noget, at ID2Me selv har bekræftet. Du har lyttet til teknologimagasinet Mere Mobil, der udkommer som podcast, men også kan lyttes via FM på Radio Update og på radioupdate.dk samt på kanal Gladsaxe. Og desuden også på de radioer, der samarbejder med Radio Update. Find os også på iTunes og YouTube ved at søge på meremobil.dk. Hvis du synes om programmet, så skriv gerne en anmeldelse af det på vores YouTube-kanal eller kommenter i artiklen på meremobil.dk/podcast. Husk at følge med på Mere Mobil via de sociale medier. Vi er på Twitter @meremobil og facebook.com/meremobil. Programmet produceres af Mike Ford for meremobil.dk. Jeg hedder John G. Tak for i dag. Teknologimagasinet Mere Mobil.